kusartitin nerput aallarnerlugu qinersartunik ataatimatitser nerput siulle qaqortumi aallartiinaqaa tv kutisiginnaarput qaatiukkullu tusarnaarput isiginnaarluarisi tusarnaarluarisilu tässä maani nikorfaqatigaagukkumuunni mut qineqqusaartut partiinit pingasunersut vi står her sammen med kandidaterne fra tre partier. Coronavirus pekkutigaagukkatersuusinnaanissamut materuoqqusat vi har tilpasset vores valgbøger til restriktionerne på grund af coronasituationen. Og fra hver parti, vi står her, og at vi være til rådighed i 45 minutter ad gangen. Og partierne kan skifte mellem deres kandidater. Og hvis der er nogen, der vil komme, så er der stadigvæk 30 pladser her. Danske seere og lyttere vil jeg gerne sige, at der vil være simultan tolkning på KNR2. Om lidt, der vil hver parti have mulighed for at fremlægge deres partiprogram. Og vælgerne her, der er til stede her, vil have mulighed for at stille spørgsmål til partierne, og dem, der har spørgsmål, kan henvende sig til mig. Og hver parti vil præsentere sig selv i løbet af et minut. Jeg hedder Jan Ottosen. Og jeg stiller op på vegne af Dasut her i Sydgrønland. Og at vi kender hele tiden, at vi skal have mennesker i centrum. Og vi lægger vægt på, at vi her i vores kommune arbejder med mennesket i centrum. Og at det er mennesket, vi skal arbejde for. Og vi går ikke ind for, at der er sundt, at man har partipolitiske diskussioner omkring uran. Og uran har ingen parti, og det er derfor, at vi skal diskutere det fordomsfrit. Og nu er der ret til 22 kandidater. Og at vi er villige til samarbejde, og at vi har en samlet kommune, og at vi siger nej til Oran. Og de eksisterende erhverv og nye skal vi arbejde for. Og vi skal også lægge vægt på at det sociale arbejde. Og vi lægger vægt på, at administrationen her i Sydgrønland, at det er nær borgernært arbejde. Og det område, der som trænger til forbedring, skal vi forbedre. Karl Ege Bisgaard. Tak. Velkommen alle sammen. Og arbejde for, at mennesket, at vi skal arbejde for det enkelte mennesker her i Sydgrønland. Og at vi skal have innovation i erhvervene. Vi skal have et samlet og vågent befolkning.
og vi har kandidater, der har erfaring, og helt nye kandidater også. Og søgrunden, at jeg skal være et sted, hvor som folk vi gerne vil bo i. Og vi skal også have en god, vi skal også arbejde for befolkningen her i Sydgrønland. Og det vigtigste her det er vælgerspørgsmålene. Og den første, der vi spørger, er fra den ortalik, og han er handicappet. Jeg vil først sige, at da jeg blev handicappet, så havde jeg rengøringshjælp i 2 timer. Hvad er det? Og rengøringspersonale var gode til at hjælpe mig med at gøre rent i min lejlighed. Men man har stoppet rengøringshjælpen. Og med hensyn til sundheden, så har vi ingen, altså man har vi hjælper også ikke med rengøringen i vores lejligheder. Og hvad vil man gøre for at få det handicappede her i kommunen? Hvordan vil vi sørge for, at det forbedrer handicappedes muligheder, når vi kommer ind? Vi har påbegyndt en ny måde at hjælpe det handicappede på i deres hjem. Og med hensyn til sundhed, så skal de selv gøre det, de er i stand til. Hvis det er en handicap, og det er en ældre, som har behov for hjælp, så skal det selvfølgelig have hjælp. Med hensyn til landspolitikken og med hensyn til uddannelsesinstitutionerne, så skal vi opgradere dem, fordi at vi mangler uddannet personal, blandt andet til handicappede og ældre. Adasut arbejder vi med mennesket i centrum. Vi vil arbejde på følgende måde. Og vi skal arbejde for at forbedre vilkårene for det handicappede. På hvilke områder vil vi ændre tingene? Her i kommunen, der har man iværksat besparelser. Og med hensyn til handicappede, så har de behov for hjælp. Og det er deres behov, man skal gå ud fra. Og det er det, vi vil arbejde videre med i kommunen. Vi har store administrationsudgifter her i kommunen hver år, og vi har en for stor administration. Og i prioriteringen af midlerne, vi skal bruge, har vi nødt til at prioritere. Når vi bliver det ledende parti her i Sydgrønland, så vil vi arbejde for, at
at inden for de midler, vi har til rådighed, så skal vi forbedre de enkelte områder. Og dem, der bor uden for selve byerne, får det ingen hjælp. Og selvom de er nødt til at flytte til byen, så selvom de vil bo der, hvor de bor i længere tid. Hvorfor er det sådan, at man kun bruger en time til rengøringshjælp for handicappede? Vi har ikke lavet besparelser af hensyn til på det der område. Handicappede og andre, at vurderer man hver enkelt, hvor meget behov for hjælp de har. Og vi sørger altid for, at de får den hjælp, de har behov for. Og med hensyn til vores personale, specielt i bygderne, er vi nødt til at bruge dem fleksibelt. Og vi ved godt, at problematikken, og det vil være arbejdet videre med at forbedre. Hvordan vi fra at forbedre hjælpen til handicappede. Når man skal have et valgprogram med mennesket i centrum, så er vi nødt til at se på hver enkelt behov for hjælp, det handicappet har. Stine, er du enig med dem? Ja, selvfølgelig. Nu er det på tide, at vi reelt vurderer det ældre handicappet, hvilke form for hjælp det har behov for. Og så vi har et stort arbejde foran os på området. Og det næste spørger er fra salen. Jens Peter Gilsen, hvad vil du spørge om? Velkommen til kandidaterne. Selvom jeg ikke kan se det i jeres valgprogram, så vil jeg spørge med hensyn til turismen. Fordi at velkårene inden for turismen er meget forskellige. Og med hensyn til også andre områder end turismen, så er det sådan, at det kun er turismen, der får hjælp fra på baggrund af coronasituationen. Og fisker har også behov for hjælp. Jeg ønsker meget, at man med hensyn til coronahjælpen sætter fiskeriet og fangsterhvervet prioriterer det højere. Kommunalpolitikerne er også tager ansvar på området. De skal ikke kun sige, at da fabrikken er ejet af udenlandske investorer, så kan vi ikke gøre noget. Og I er nødt til at hjælpe os.
På hvilken måde kan kommunen hjælpe fiskerne? Vi har først blive færdige med vores valg, trykke valg på at komme her eftermiddag. Og så med hensyn til kvoterne her i regionen Sydgrønland, så vil vi arbejde for, at man får nok kvoter her i Sydgrønland. Og så med hensyn til eksisterende produkter, så vil vi arbejde for, at der skal oprettes eller etableres et fiskemelsfabrik. At det selskab, der har fabriksdrift her i Qaqortoq, Nanortalik og Narsaq, vi er nødt til at samarbejde med for at forbedre forholdene for fiskerne. At lige snart vi er blevet valgt ind, så vi vil arbejde for det. Fra Adasut lægger vi altid væk på, så er det sådan, at vi gerne vil hjælpe, altid vil hjælpe fiskerne. En fisker skal kunne forsørge sig selv og sin familie. Hvordan vi sikrer, at der er helt års produktion. Og vi er nødt til at lave kampagner omkring fabriksdriften. Man kan etablere et laksefarm. Og det er også andre områder, hvor man kan lave innovation. Her i Sydgrønland, det kan vi mærke klimaforandringerne, og selvom det er nogle fjorde, der får is, er der ikke islæg i de fleste fjordene her i dag. Og det er også meget glædeligt, at der kommer nye fiskearter. At det er ærligt, at fiskemelsproduktionen er blevet stoppet her i Sydgrønland. Og fabrikkerne her i Qaqortoq, Nanortalik og Narsaq er blevet opgraderet, men man er nødt til at opgradere dem yderligere. Vi er nødt til at komme over, at man stopper indhandlingen på visse tidspunkter på grund af for meget indhandling, og hvad der er store fiskeforekomster i Nanortalik for eksempel. Hvordan vi siger mod støtte op omkring fiskerne. Vi har godkendt den nye turismestrategi. Hvad siger I til det? Eller er der sult til det? Og vi fra der til vil vi prioritere fiskerne over turismeerhvervet. Vi ved ikke hvor meget vi har for indtægter fra turismeerhvervet.
at jeg sætter meget vægt på, at vi prioriterer fiskeri af vores højere. Og disse to områder skal have lige mulighed for at blive udviklet. Der er man har færdiggjort turismestrategien, som er meget anvendelig. Og på baggrund af det, vi er nødt til at finde veje for at kunne udvikle de andre forskellige erhvervsområder. Michael Enoksen er den næste spørger, og han har to spørgsmål. Jeg har to spørgsmål, der det er omkring vejen og så forhold i alle domsemne. Store kommuner blev oprettet. Så var det sådan, at for eksempel her i Sydgrønland, der var der de gamle kommuners budgetter. Når man lægger det sammen, så har man budgetteret nu under disse tre kommuners budgetter. Og med hensyn til budgetterne, så er der for eksempel ingen nok til reparation, midler til reparation af vejene, og det går ud over, og det er derfor, at bilerne for eksempel bliver meget hurtigt ødelagt. Stenæget. Da jeg i min indledning sagde, det er, at vores prioritet vil være, når vi kommer ind, at vi laver nye tiltag her i Sydgrønland, og vi er nødt til at genvurdere alle områderne, vi arbejder med her i Sydgrønland. Vi har ikke sagt, hvilke byer eller bygder, der skal prioriteres, men vi er nødt til at vurdere, hvilke tidsstager vi skal tage helt fra bunden af. Hvilke man vil i gang sætte det, så er man nødt til at sætte sig ned og lave gode planer. Hvad siger I fra Siumut? Vi er nødt til at erkende, at vi har vores vedligeholdelse af vej ikke har været god nok. Og vi er nødt til at ændre den måde, vi prioriterer det enkelte område på. Og med hensyn til byggerierne og så nedrivning af gamle bygninger, så vil vi lave yderligere planer fra Siumuts side. Fra der sødt, mener vi, at der er man nødt til at ændre den måde, man kører kommunen på, fordi at vi har en for stor administration, som tager mange af midlerne.
but akutslona ingaslena kadapata kumun kuestami tamami initiativity. At vi prioriterer, ved at lave en god prioritering, så kan man sørge for, at der er penge til alle områder. Man kan ikke begynde helt forfra igen, fordi at man er nødt til at arbejde ud fra realiteterne. Når vi kommer ind i kommunen, det er at lave oprydning i bygderne, for eksempel. Signe, du har. Det er ikke sådan, at man skal stoppe i det allerede igangsatte arbejder. Men det vil sige, at det er, at vi er meget utilfreds med, at man helt til har prioriteret her i kommunen. Det er det virkelige forhold, vi lever under her i Sydgrønland. Vi er nødt til at starte forfra, på grund af, at der er mange områder, som vi skal arbejde med. Hvorfor har I arbejdet mere for, for eksempel med hensyn til vejene, at man skal vedholde dem bedre? De mange opgaver, vi igangsætter, har man aldrig været i stand til at igangsætte. Det er derfor, vi har sagt, at vi ændrer forholdene, vi vil ændre tingene her i Sydgrønland. Og hvis du kan sige det på den måde, at vi er nødt til at begynde forfra. Henrik. Du sagde, nu da du kommer ind i bygderne, hvordan vi vedligeholder vejen i bygderne. Vi vil foreslå. At vi er nødt til at prioritere vedligeholdelsen af vejen i bygderne. Det næste spørgsmål. Michael Enoksen, du har et andet spørgsmål med hensyn til serviceringen af bygderne. Er det ældre? At det er uddannet inden for ældreforsorgen, selvom det er blevet færdig med det uddannelse, så må det ikke arbejde i bygderne. Hvornår vil I sørge for, at sådanne forhold bliver ordnet? Karla E. Biskor. For det første. Da vi godkendte budgetterne her for 2021, så har vi blandt andet vedtaget, at ældreforsorgen skal forbedres. Og hvis der er behov for at forbedre ældreforsorgen i bygderne, så er vi også nødt til at forbedre det. Hvordan vi gør det, Stine? Under indledningen, en af det første, jeg sagde, det var, at vi er nødt til at ændre tingenes tilstand. Så det, jeg har sagt, jeg skal gentage, at vi er nødt til at lave vurderinger helt forfra. Og
at da vi havde forhandlinger omkring budgettet for 2021, og der var andre nulige områder, som der ikke var penge til, til stillingerne, og der var ved at stemme imod budgettet, så pludselig så fandt man penge til det. Vi er nødt til at forbedre forholdene for bygderne og arbejder i SES på det. Hvordan de vil arbejde for det ældre i Sydgrønland? Flere ældre har sagt, at deres ældreforsorgen er ikke er alt for god. Inden for ældreforsorgen, så er der flere områder, man er nødt til at forbedre for eksempel snedrøvningen. Og der er flere andre områder, vi er nødt til at prioritere. Og det er også nødvendigt, at man uddanner medarbejdere inden for ældreforsorgen. Og i kommunen er vi nødt til at have medarbejdere, der er uddannet inden for ældreforsorgen. Hvordan er vi sørger for, at disse uddannede kommer ud til bygderne? Med hensyn til ældre, så er det ældre meget værdifuldt for os. At det ældre er blevet flyttet til byerne for at kunne sørge for dem, så vi er nødt til at forbedre forholdene for det ældre i bygderne. Hvordan vil vi sørge for, at det bliver attraktivt at uddanne sig inden for ældreforsorgen? Vi vil gerne, at man får ens arbejdsbetingelser i byerne og bygderne, men man er nødt til at kende, at forholdene i bygderne er helt anderledes i forhold til forholdene i byerne. Så det er ikke helt rigtigt, at man siger, at ældreforsorgen ikke bliver prioriteret på grund af, at man mangler penge. Det er ikke rigtigt, fordi under planlægningen af økonomien til næste år, fastsætter man, hvor mange uddannede og ikke uddannede, der skal være i det enkelte område. Vi er også nødt til at sørge for boliger til medarbejderne i bygderne. Der er en grund til, at folk flytter. Forholdene ændrer sig ikke fra dag til dag. Det er en af de områder, som viser, at vi er blevet svagere til at kunne lave prioriteringer for det enkelte område. Måske er der nogen, der arbejder for eksempel i bygderne i 2 timer med renovation.
Men så er vi nødt til at tænke i have nytænkning sådan, at vi udnytter de enkelte medarbejdere bedre. Vi er her i Sydgrønland, så mangler vi mange uddannede personale. Det næste spørgsmål. Hej, det er Møller. Hej, et spørgsmål. Og at, man ikke har været lydhør over for dem med hensyn til deres ønsker. At vi vælger er nødt til at kunne stole på, når I kommer ind i kommunalbestyrelsen, at I arbejder i stedet for jeres valgprogram. Hvor er samarbejdet inden for kommunen så imellem de forskellige partier? Der er mange ting mål inden for de enkelte områder, vi har, vi er nødt til at nå. Det nye kommunalbestyrelse nødt til at være sikre på, at vi får de indtægter, for at kunne realisere vores valgprogram. Det er meget vigtigt, når man skal arbejde i kommunalbestyrelsen, at man fremfører sig det, man gerne vil opnå, også inden for i det enkelte udvalg. Jeg har en del at arbejde inden for det humane område, og det er derfor, at jeg mener, at her i Sydgrønland, så kan vi være, så er vi nødt til at opgradere vores arbejde for de mindre svage. Jeg har et eksempel fra IA. Selvom da vi sidste gang blev valgt ind, så fremførte jeg, at vi har stentrapper, mange stentrapper her i Rautok. Og så er vi nødt til at vedligeholde dem. Hvordan vil du så sørge for, at det bliver vedligeholdt? Vi sørger for, at det man vedtager, at det også bliver ført ud i livet. At der er mange af de vedtagende, som ikke bliver ført ud i livet.
for det er nok med, at man sætter barrierer op, for at kunne nå de der bliver vedtaget. Vi har et godt samarbejde i det gældende udvalg. Det er en lille kommune og med en lille og en lille befolkning. Det er derfor, at det er så vigtigt, at partierne imellem samarbejder bedre, fordi at vi kan blive ved med at have den måde at lede kommunen på. Kommunen kunne jeg er nødt til at ændre på forholdene. Når man skal nå sine mål, så er man nødt til at arbejde partierne imellem. Hvordan vil I opnå, at partierne samarbejder? Vi er nødt til at se på de enkelte medlemmer, men også se på de enkelte partiers valgprogram og hvad det vil opnå. Hvorfor er det, lyder det som om, at være samarbejde er så vanskeligt? At jeg er medlem i flere forskellige udvalg, og jeg mener ikke, at vores samarbejde, at vi har et dårligt samarbejdsklima. Vi kan ikke sige på fra det sociale område. Inden for det sociale område, så er vi nødt til at arbejde for dem, der har behov for hjælp. Det vil sige børnene og de ældre. Selvfølgelig skal man udvikle enhver erhvervsområder. Hvordan er vi udviklet for at kunne have flere økonomiske indsigter i kommunikuelle? At man kan også sørge for, at privatisering går hurtigere. At de enkelte erhverv bliver færre og færre her i Sydgrønland, og for eksempel forholdene, det bliver færre og færre, færre og færre. Og når vi kommer ind, så er det en af de områder, som vi vil prioritere. Og det er også inden for landbruget, så er der også andre arter, man kan arbejde med, for eksempel høns og grise. Og det er derfor, at vi så kan bruge en rigtig bedre. Det er 45 minutter, der er gået, og vi vil holde 10 minutters pause. Og der vil så komme andre kandidater.